Her kommer nogle facts, så du kan lære mere om regnormen. Vidste du, at regnormen ikke kan tåle lys eller at tørre ud? Det er kun de voksne regnorme, som har bælte på maven. Bæltet bruger de, når de skal parre sig. Vidste du, at regnorme faktisk godt kan overleve at blive skåret over? Altså hvis man skærer bag dens bælte. Men det er kun forenden, som vil leve videre. At regnorme er hermafroditter. Det vil sige, at de både er hanner og hunner. At regnorme kan blive mange år gamle. At regnormen har små børster på siderne, som de bruger til at skubbe sig frem gennem jorden med. Du kan mærke dem, hvis du stryger fingeren langs siden af en regnorm. At regnorme er meget vigtige nedbrydere. At de er med til at danne muld, og at de gennemlufter jorden med deres gange. Du kender sikkert regnormen. De lyserøde, lange, leddelte orme, der snor og vender sig. Hvis du tager en op i hånden, kan du se, at den er delt op i mange led. Den ene ende er spids. Det er der hovedet sidder. Og det er den ende, regnormen borer sig ned i jorden med. På hovedet sidder munden, og nogle små organer, der sanser lys. Regnormen er det, man kalder en børsteorm. På hvert led sidder der 8 bitte små børster og stritter ud. Regnormen bruger børsterne til at holde fast i jorden, når den skubber sig igennem den. Regnormen er kold og glat. Den kan ikke lide lys og tåler ikke at tørre ud. Derfor bor den i lange gange ned under jorden, hvor den er hele dagen. Om natten kan den godt kravle op på jorden og hente blade og andre plantedele ned i sin gang. Hvis sommeren er tør, kravler nogle orme langt ned i deres dybe gange, hvor jorden stadig er fugtig. Andre laver sig en lille hule, beklædt med slim. Der ruller de sig tæt sammen til en lille kugle og venter på, at regnen kommer. Regnormen kan godt lide vand, og når det regner, kan man tit møde regnorme oven på jorden, selv om dagen. Den kravler op, fordi den endelig kan få lov til at være oppe på jorden, uden at tørre ud. Regnormens hud er helt tynd, og vandet kan løbe igennem den og ind i ormen. Men ormen kan pumpe vandet ud igen, så der sker ikke noget. Om vinteren går regnormen i dvale. Den laver sig en lille hule, beklædt med slim, og sover hele den mørke tid. Regnormen er nok et af de vigtigste dyr i vores jord. Den er en nedbryder. Regnormen spiser blade og jord, men det den lever af, er også bittesmå alger og svampe, dyr og bakterier, der lever i jorden og på bladene. Haps! Det der er så vigtigt ved regnormen er, at den findeler de døde plantedele og blander dem med jord. Regnormen er en del af nedbryderkæden, hvor en masse jordbundsdyr, f.eks. bænkebider og tusindben, insektlarver og en masse mikroorganismer nedbryder de døde planter og dyr til jord. Regnormen har mange fjender. Små dyr som skolopenter og løbebiller. Og store dyr som frøer, fugle og muldvarpe. Og kæmpe dyr som grævlingen, der faktisk lever mest af regnorm. Der findes faktisk 20 forskellige arter af regnorm i Danmark.